Velkommen til vores podcast. Det er Bartek Warszawski og mig, Lise Damkjær, der har endnu en podcast. Og i dag har vi valgt at tale om det at være troende, og hvad det betyder, og hvad det egentlig er. Og så kommer vi jo sikkert rundt om nogle andre krøller. Det kan man næsten garantere. Så velkommen til. Ja, velkommen til. Du havde et godt emne, Lise, om tro, hvad det betyder. Hvad betyder egentlig tro for dig? Ja, for mig er det noget, jeg er kommet ind i efterhånden og kommer mere og mere ind i. Og der støder jeg samtidig ind i nogen, der sådan ligesom har det som sådan en ja-nej-knap. Altså enten så har man troen, eller også har man den ikke. Men sådan er det ikke for mig. For mig har det været sådan en proces. Og så noget med at være... Altså jeg opfatter en del af det som sådan nogle antagelser om, hvordan verden hænger sammen faktisk. Altså jeg er jo ingeniør oprindeligt, så der er nogle ting omkring årsag, virkning og noget... Altså, at man kan regne den ud, og der er en masse ting der, som ligger som helt naturlige antagelser i ingeniørfaget, og som jeg så bliver fuldstændig glad og overrasket, og synes verden åbner sig, når jeg ser, at det er så ikke sådan, det er i troens verden. For eksempel er jeg helt vild med den der med sædemanden, hvor han kaster sine frø ud på klippegrund, hvor de brændes af af solen, og nogen falder blandt tisler og bliver kvalt, og nogen falder i god jord og bliver 100-fold. Og sådan min første gang, jeg hørte den, så tænkte jeg, det er da dumt. Altså man må da undersøge, hvor der er god jord, og så nøjes med at smide den der. Og det er jo bare sådan helt tydeligt, hvad skal man sige, vores moderne mindset og et effektiviseringsoptimeringsblik på det. Og egentlig er det jo fuldstændig vidunderlig tanke bare at for eksempel med sine egne idéer, og så ligesom bare tænke, jamen jeg spreder dem bare, og så ser jeg, hvor de vokser. Det skal jeg slet ikke bekymre mig om. Og 100 gange igen, det er jo noget, så selvom det ikke er alle sammen, der giver 100 gange igen, så skal det nok blive til noget. Ja. Dejligt. Altså jeg er meget enig med dig. Fordi altså i Notism, der har jeg beskrevet fire udgaver af tro. Men den ene tilhører lidt de andre. Men den første handler om, at antagelsens tro, ting vi ikke ved, kan vi prøve. Men for at prøve dem, er vi jo nødt til at antage, at det gælder. Eller i hvert fald have mistanke om det. Så vi antager de sande og efterprøver det som et eksperiment. Så tro kan være som en antagelse. Så jeg tror på, at det sker. Jeg antager, at det sker. Og derfor dermed kan vi udleve det som et eksperiment. Og kigge på resultatet. Så vi oplever feedbacken. Ikke? En form for samtale med Gud. Eller den objektive verden. Eller man vil kalde det. Den anden type tro, det er tillidens tro. Og det er meget mere sådan akademisk indgangsvinkel. Hvis jeg siger, at jeg tror på dig, Lise, så betyder det, at jeg har tillid til, hvad du siger er sandt. Og den er markant billigere at gennemføre, fordi hvis jeg skal udføre et eksperiment, eller jeg kan bare spørge dig til råds, så er det billigere for mig at spørge dig til råds, fordi hvis du har udført eksperimentet. Og dermed kan vi jo have for eksempel en masse bøger, at i stedet for, at jeg skal udføre en masse eksperimenter i fysik, så kan jeg jo bare købe en bog af nogle fysikere, der har lavet eksperimenterne, og jeg så kan bare bruge det i min hverdag og blive ingeniør. det er meget praktisk med den her tillidens tro, eller akademisk indgang. Den tredje type tro kalder jeg for religiøs eller traumatisk tro. Det vil sige, der er sket en ting, der var så forfærdelig, at vi vil gøre alt for, at det ikke skal ske igen. Men vanskeligheden er så, kan vi så have tillid til det ritual, vi så udfører for at undgå det. Men hvis det var så forfærdeligt, er det ikke sikkert, at vi tør. Og det kan også godt være, at det var så forfærdeligt, at vi har ikke råd til det. Man kan sige for eksempel, at ytringsfriheden
er jo en religiøs tro, fordi vi har set historisk, at når den forsvandt, så brød samfundet som regel sammen. Der skete nogle rimelig grimme ting. Så vi prøver at bevare ytringsfriheden. Man kan så sige, jamen lad os udføre eksperimentet, hvor vi fjerner ytringsfriheden. Jamen tør vi? Har vi lyst til at betale prisen med, at vores samfund bryder sammen? Så der er nogle ting, der simpelthen er for dyre at teste, og vi ved ikke, hvordan vi skal gøre det endnu. Så, jeg vil sige, at det kan jo være meget altså, god ting at have det. Og selvfølgelig vil der være nogen, der så ikke tror på det, og så prøver det andet, ikke? Og det ses jo en gang imellem i historien, hvor folk så gør. Og så den sidste del, det er, at jeg kalder det for prototro, som omhandler egentlig der, hvor alt tro kommer fra. Prototro, der kalder jeg det for inspiration og ekspiration. Fordi altså hvis vi kigger på ordet spiration, så betyder det vejrtrækning. Så inspiration betyder, at man trækker vejret ind, og ekspiration betyder, at man udånder. Og hvis man kigger i en teologisk sammenhæng, så betyder spiration Guds livsgivende ånde. Det vil sige, det vi oplever, kan vi vælge at sige, jeg tager imod det. Eller jeg kan sige, jeg forsager det. Jeg vil ikke have noget med det at gøre. Og det er det valg, vi har, så derfor siger jeg prototro. Fordi hvis jeg vælger at sige, det er skidt, det derude, så kan jeg ikke forandre mig. Altså, jeg flygter fra verden. Jeg flygter i princippet fra mig selv. Jeg vil ikke have min oplevelse af noget som helst. Mens inspiration går ud på, jeg tror på, det gode findes derude, og jeg vil prøve ting af, og jeg vil vokse i det. Jeg vil udvikle mig. Og det er den beslutning, man kan tage. Og der ser jeg nemlig på det, som du så nævner med, at ingeniørskab er fantastisk, fordi der vælger vi at sige, jamen, hvad kan vi stole på? Og vi tager imod det selv, hvis noget, der ikke lykkes, så betyder det blot, at vi kan gøre det anderledes. Der er noget, vi har at lære her. Og det synes jeg er en fantastisk tanke. Og der tænker jeg også på Kain og Abel, hvor de ofrede til Gud. Jeg tror faktisk, vi har nævnt det i en tidligere podcast. Hvor Abel, han laver et offer og bliver taget imod Gud. Kain laver et offer, og hans offer bliver ikke taget imod. Og jeg har altid undret mig over, hvorfor er det, at han ikke bliver valgt? Det der er unfair. Men kan det tænkes, at det er fordi Kain, han troede, han vidste bedre end Gud? Jamen, hans offer skulle da modtages. Ja. Og dermed ville han ikke forbedre det, eller forandre det, han gjorde. Han ville have sin vilje, og han ville bryde med Gud. Og, når han prøvede at bryde armen om på Gud, så slog han sin bror ihjel. Ikke? Men tænk, han kunne bare have spurgt sin bror, hvordan gjorde du, og blive inspireret. Men nej, han vidste bedre. Så på en måde så ser jeg videnskab som, i hvert fald ingeniørvidenskab, som en videreudvikling af religion. Og altså, at vi kan udleve bøn med vores eksperimenter og sige tak for det resultat, vi har fået, og ikke gemme os fra det, men se det. Altså, hvordan, hvad svaret egentlig er. Jamen, det kan jeg virkelig godt følge. Altså, jeg tror, noget af det, der gør, at jeg... Altså, jeg har jo ikke arbejdet rigtigt som ingeniør i mange år, så jeg kunne jo bare droppe det, og så lave det, jeg ellers laver. Men det gør jeg ikke, fordi jeg er simpelthen så fascineret af den der konfrontation med virkeligheden, ikke? Altså, og man kan ikke snakke sig væk fra den. Altså, hvis man laver en eller anden konstruktion, og den ikke holder, jamen, så holder den ikke. Altså, og så kan den ikke holde i den objektive virkelighed. Og jeg kan ikke... Man kan ikke snakke sig væk fra det, altså med, at nej, men det var også renten, der var anderledes. Altså, nej, det holdt ikke. Altså, basta. Når man bygger en bro, og den falder sammen, så kan man godt sige, at det er kunst, ikke? Men det er bare ikke en bro længere. Nej, det er det ikke. Så... altså nu, jeg slår mig en lille smule på, at du kalder den ene, altså den kalder du for, hvad skal man sige, altså den religiøse tro også for traumer eller sådan. Ja. Jeg tror egentlig godt, jeg ved, hvad du mener, men jeg ser den mere som sådan en, altså det er jo et stort ord at sige, at jeg har fået nogle åbenbaringer, det vil jeg nok helst ikke sige, men jeg har fået nogle indsigter, altså nogle, altså nogle gange så har jeg fået ligesom et forslag til en anden antagelse,
som er kommet ind i min hjerte eller hjerne, eller hvor det er kommet ind, men med en særlig intensitet, en særlig styrke, som bare gør, at jeg tænker, yes, den her, den er til mig. Altså den her, og det behøver den jo ikke at være sand af, altså på et universelt plan, men den her er til mig, og den må jeg tage på mig, og så må jeg leve ud fra den, indtil jeg opdager, at der er noget andet, der er mere sandt, eller den har sine nuancer, eller sådan noget. Det kan da jo sagtens være. Ja. Altså, jeg er meget enig med dig. Men jeg ser det ikke som en antagelse. Altså, du får for eksempel en åbenbaring. Ej, det her, jeg har oplevet noget, som jeg tror er sandt. Jeg vil følge op på det. Det, og der vil jeg også sige, det er også en religiøs tilgang, men det, jeg tænker på religiøst i det her tilfælde, var som ritualer. At vi laver nogle ritualer, på grund af, der er en grund. Og det kan godt være, at vi kan lave et ritual, fordi vi antager noget, og så udfører vi det. Men vi har også den ritual, hvor vi nogle gange bliver blinde, vi udfører ritualet, fordi det er noget, vi har udført, og fortsætter med det. Og vi glemmer lidt, hvorfor. Og så bliver det til, at jamen, hvis du ikke gør det, så ender du i helvede. Og så sidder man der, okay, jamen så gør jeg det, fordi at der er en konsekvens. Ikke? En form for blind tro, som jeg altid bliver lidt skræmt over. Der er faktisk en rigtig sjov historie om et kloster, hvor munkene skulle meditere. Men på et tidspunkt, så dukkede der en kat op, som miauede om morgenen der, og de kunne ikke få, det var svært at koncentrere sig. Så klostermesteren sagde, at det første, vi skal gøre om morgenen, er at putte en spand over den her kat og en sten over, så vi kan meditere. Og så begyndte de at gøre det hver eneste morgen, og så nogle år efter døde klostermesteren. Og så fortsatte de med ritualet med den her kat. Og så døde katten. Og så blev alle munkene bange. Åh nej, vi kan ikke starte vores morgenritual med meditere, fordi vi har ikke nogen kat at putte en spand over. Og så bliver det, altså, det er jo absurd i sig selv, men nogle gange så kan de her ritualer blive reddet ud af kontekst. Hvorfor gjorde vi det? Ja, helt sikkert. Det tror jeg også. Og jeg tror, og derfor tror jeg også, at der er meget forskel på kirke og tro. Man er nødt til, altså for mig giver det egentlig ikke mening bare at overholde kirkens ritualer og regler. Altså det giver kæmpestor mening for mig, at altså på en, altså, men til samtidig så bliver det også sådan lidt en, altså kan man bare shoppe rundt i reglerne og tage dem, man synes, der er rigtige. Men havde for en del år siden, der havde jeg en affære med en gift mand, og det må man ikke. Så var jeg hos sådan en på en retræte, hvor den åndelige vejleder, jeg havde, han var meget kritisk over for det der, og sådan, altså det skulle jeg. Jeg skulle virkelig meditere alle mine bønnetider den dag og næste dag over hvordan jeg kunne gøre slut på det forhold der, fordi det gik simpelthen bare ikke. Og så prøvede jeg faktisk at meditere over det, og jeg prøvede at lave sådan nogle af de forskellige måder, jeg plejer at kommunikere med Gud på. Og blandt andet så fik jeg sådan en... Ja, det er sådan en slags fantasirejse eller sådan, men jeg forestiller mig, at jeg sidder på et bjerg, og så kommer der en eneboer hen og siger, at hvis jeg går ned i byen om aftenen, så kan jeg møde Gud. Og så går jeg ligesom ind i den historie, og så udvikler den sig lidt af sig selv. Og den prøvede jeg så også at lave om det her med affæren. Så da eneboeren kom og sagde, at jeg kunne gå ned og møde Gud, så rejste jeg mig op og sådan børstede støvet af mit tøj, og så åbnede jeg også lige ind til hjertet for at se, om der var rent derinde. Lidt præsentabel skal man vel være, når man skal møde Gud. Og der var rent, men der lå en sort diamant derinde i hjertet. Altså hvor den idé kommer fra, det ved jeg ikke, men det var sådan, det var. Ja. Og så gik jeg ned til byen og mødte Gud, sådan som jeg også havde gjort tidligere med den øvelse. Og så er der sådan en,
så krammer vi. Det gør vi åbenbart, mig og Gud. Og så sidder vi ved siden af hinanden, og han får lov at se på den der diamant. Han holder den sådan i hænderne. Og han vil egentlig gerne have den, men så forklarer jeg ham, at, og det har jeg åbenbart forklaret ham før, at det kan han ikke få. Og så er det okay med det, og så får jeg den bare tilbage igen. Og så krammer vi, og jeg går videre på min vej. Og det tolkede jeg som, at okay, altså så det kan godt være, at vejlederen synes, at en affære med en gift mand er det værste, man kan gøre. Men det synes Gud åbenbart ikke. Og jeg ved godt, at det kunne være ønsketænkning. Det kunne det jo sagtens. Og så prøvede jeg ligesom at følge den op efterhånden med nogle andre øvelser, med at være sådan lidt mere opmærksom på, om der var nogle tegn. Og det var der egentlig ikke. Altså, så der traf jeg en beslutning om, at åndelig vejleder eller ej. Altså, jeg må gå den, jeg må følge den regel, som jeg synes, jeg fik fra Gud. Ja. Og det vil man jo altid kunne diskutere. Folk kan have alle mulige meninger om det. Og det har de også. Altså, jeg har været ude i noget stormvejr med det. Men altså, men det gør, at altså, det gør også, at jeg får en frihed, fordi jeg på en eller anden måde kun refererer til Gud. Men altså, det er jo nemmest at følge alle de almindelige regler i en almindelig hverdag. Altså, fordi det kan jo ikke, eller det kan jeg måske godt, men jeg behøver ikke at konferere med Gud for hver eneste ting, jeg skal finde, om jeg skal børste tænder, eller jeg skal drikke kaffe eller te, eller jeg skal tage det job eller noget andet. Men jeg føler, at jeg har en adgang, sådan så hvis der er nogle særlig store spørgsmål, eller at så kan jeg få svar, og så er jeg godt klar over, at jeg selv tager konsekvensen, altså selvom jeg fornemmer, at Gud gerne vil, at jeg skal gå i gang med en eller anden bestemt opgave, for eksempel, så er det jo ikke det samme, som at han har lovet mig, at det bliver en verdensomspændende bestseller. Mm. Altså, det har han jo ikke. Det er måske bare, at det så skulle jeg lære af det, og det kan jeg altså ikke. Eller hvad? Altså. Men det synes jeg faktisk er, altså det giver mig en enorm frihed. Ja. Men der vil jo være mange kirkemennesker, som vil synes, at det er virkelig for langt ude, ikke? Præcis. Altså, for at støtte din argumentation fra et mere religiøst synspunkt. For mig er det ikke bare forskel på tro og kirke, der er også en forskel på kirke og religion. Fordi efter min mening, en kirke er det fællesskab eller relationer, vi har mellem hinanden. Hvor en religion omhandler ofte de ritualer, som vi kan have som fællesskab. Ja. Og man kan jo godt have andre ting som relation mellem hinanden end ritualer. Og ofte når vi har problemer med, altså når et menneske begår en synd, så kan vi godt sige, at de er onde, men vi forstår ikke nødvendigvis deres motivation bag. For eksempel, når børn leger med lys. Nu har jeg 4 børn, ikke? Og de har alle sammen været interesseret for lighter og flammer og andet, som børn nu engang er. Ja. Så kan jeg vælge at sige til dem, fyha, det må du ikke. Altså, det er mig, der filtrerer for dem, hvad der er rigtigt og forkert. Men så ved de ikke nødvendigvis, at det er flammen. De tænker på, at det er mig. Så det kan være, at de undgår hjemme sig på deres værelse med en lighter, og så sidder der, og har jeg ingen anelse om, hvad der sker, og dermed kan sætte ild til huset. Og ved, at jeg lige pludselig prædiker for meget, bliver det mig, der bliver filtreret, og ikke verden. De får ikke erfaring om, hvorfor det er farligt. Så måske så skal man lade børnene brænde sig på en flamme for at se, hvor det er farligt. Eller lad dem sætte ild til et stykke papir og se, hvor hurtigt det faktisk går. Og sidde med et fugtigt viskestykke, og så skal du prøve at slukke det. Og så finder du ud af, at når du har så slukket flammen, så puster den op igen. Så slukker du flammen, og så kommer den op igen. Og man går fuldstændig i panik, ikke? Men den der med uberegneligheden af ilden, giv dem oplevelse, i stedet for, at det bare er far, der siger nej. Ja. Så det er jo enormt svært, at hvornår er det, at det bliver, altså, at
At man forstår, hvorfor den anden har interessen i det. Også i andre ting, så som et utroskab. Altså, da jeg var barn, så tænkte jeg på, at utroskab er bare en af de værste ting, du kan gøre, fordi der er forråderi i det her. Men nu har jeg snakket med flere folk, der har været utro. Og det er ikke, fordi jeg synes, utroskab er en god ting. Men jeg har fået en forståelse af, at det er meget mere kompliceret end som så. At jeg kan godt, altså, ligesom snakken om mennesker, der, altså, vi har, under 2. verdenskrig, så havde vi frihedskæmperne, ikke? Men i princippet, hvis vi så det fra tyskernes side, så var det terrorister, ikke? Lige præcis. Så hvor er det, man kigger fra? Og der kan jeg ikke lade være med at tænke på, hvis vi har Babeltårnet, ikke? Som en religiøs ting, vi bygger til, at tingene skal være mere ordentlige, vi skal gøre alting, så kan vi bygge den så højt, så streng, at vi stopper med at forstå de mennesker, der er i den. At vi ikke kan, at vi kan relatere til, hvorfor mennesker agerer, som de gør. Og så siger vi bare, I er nogle syndere, I har ikke lov til at være, vi kommer efter jer, ikke? Og det skræmmer mig lidt. Og der kan jeg godt lide, hvordan Jesus han prøvede faktisk at snakke med sønder. Eller skattefolk. Ja. Nu ved jeg ikke, om man ellers har kaldt skattefolk for sønder i dag, men i hvert fald, der er ikke så mange, der kan lide dem. Nej, det er lidt sjovt. Men der, og der tænker jeg nemlig også, fordi det der er med Jesus, det er jo, at vi er alle sammen syndere. Så det kan godt være, at jeg kan sige, at om nogle andre er de syndere, men når jeg selv ved, at jeg også er synder, og jeg selv ved, hvad er det, der frister mig, hvad er det, der lokker mig til at vende mig væk fra Gud og gøre noget. Altså fordi, nu for eksempel de der Blekingegadebanden, altså de havde jo et langt stykke hen ad vejen nogle motiver, de var for eksempel meget, i lang tid var de meget omhyggelige med, at der ikke skulle ske skade på personer, de skulle bare stjæle nogle penge, som kunne gå til de der organisationer, frihedsorganisationer eller terrororganisationer, som man nu ser det. Men så løb det fra dem, sådan, så de jo faktisk kom til at slå en politimand ihjel, ikke? Men det kunne man jo godt, altså man kan jo godt sige for sig selv, jamen den frihedskamp, jeg kæmper, altså den må jeg stadigvæk forpligte mig på, og hvad skal man sige, og, altså gøre den på en måde, man kan vel ikke helt gøre den uden at skade andre, altså de bliver jo provokeret, og de bliver jo, men altså at man ikke tager liv for eksempel, ikke? Men selvfølgelig kan man så også komme til at begå en fejl, sådan, så der, altså, ligesom man i trafikken kan komme til at køre en anden ned. Og det vil, altså, det vil jo også være ubehageligt, men der er der jo det i det kristne perspektiv, at man så altså, faktisk kan angre og få tilgivelse for det, altså, så man ikke skal gå og bære på den byrde resten af sit liv med, at man har slået en anden ihjel. Altså, det vil da være slemt, det vil det da uden tvivl, men jeg tror, det vil være en hjælp, at man faktisk kan få tilgivelse og lægge det over til Gud. Og jeg tror også, der handler det om, at vi har jo fået en krop, der ønsker at overleve. Og hvis vi så ønsker at have en forretning, så er det jo vigtigt, at vi passer på den, så den kan overleve. Og vanskeligheden er, at vi ofte stilles over for etiske dilemmaer. Hvornår er det overlevelse for mig? Hvornår er det overlevelse for andre? Og der kan jeg ikke lade være med at tænke på det der med at slagte dyr. Fordi vi snakker jo meget om i dag, hvad betyder det? Og kan vi tillade os at slagte dyr? Fordi hvorfor er det, at vi kan tillade os det? Når vi kan tillade os at slå mennesker ihjel. Lød det helt måske forkert, men der kan jeg godt lide argumentet for eksempel. Altså, jeg har slagtet høns sammen med mine børn, fra de var små. Og min datter, hun skulle være med for første gang, så siger hun, altså hvis vi skal hugge hovedet af den, så siger hun, jamen så går den jo i stykker. Jeg tror ikke, den kan lide det. Nej, det tror jeg heller ikke. Men vi har givet den et godt liv. Og ikke nok med, at vi giver den et godt liv, vi giver den mulighed for
at dens offer støtter en familie, der giver fremtidige høns et godt liv. Alternativet er, at de går ud og køber burhøns. Ja. Så på en måde er dens høns offer et offer til fremtidige høns hos os, til at have et godt liv. Og hvem vil ikke, altså hvis du, nu ved jeg ikke, jeg kan ikke sige for alle, men jeg kan i hvert fald sige for mig selv, vil jeg ofre mit liv for, at jorden bliver til et bedre sted? De beslutninger, jeg tager omkring mit liv, altså hverdagen, og når jeg så dør, så vil jeg jo helst have, at verden er et bedre sted. Og på en måde giver jeg hønen den mulighed, selvom det er mig, der slår den ihjel, ikke? Men alligevel, vi bliver det synes jeg giver god mening. Ja. Vi bliver en del af noget større. Og selv i det nye testamente, at man ikke skal slå ihjel, så er der jo trods alt nogle fiskere, der fanger fisk. Og det er helt ja, acceptabelt. Det er der nemlig. De kunne jo bare have taget en masse kurve og puttet to fisk og to brød i dem hver, ikke? Men nej, de skal fiske. Ja, ja. Så det er ikke for at nedgøre et mirakel, der skete, men for at gøre, at vi er trods alt mennesker, og nogle af os kan udføre mirakler. Men de fleste af os skal ud og fiske. Ja, ja. Så, men jeg tror også, altså jeg tror, at vi er sådan en, jeg tror, det er meningen, at vi skal se det hele som en organisme faktisk. Altså både os mennesker og dyr og planter og jorden og havene og det hele. Og at, hvad skal man sige, jamen så når sådan en, altså i sådan et økokredsløb eller sådan noget, jamen der er der jo, altså der er også noget græs, der bliver spist af nogle køer eller nogle hjorte. Der er også noget, nogle insekter, der bliver spist af nogle fugle og nogle små fugle, der bliver hapset af nogle større fugle eller, nogle, eller en ræv eller noget. Altså, jeg tror, vi har misforstået det der med, at pointen er ikke, hvad skal man sige, det, at vi skal holde os selv i live for enhver pris. Og jeg synes, det er et godt eksempel, du kommer med. Jamen altså, hvis man på en eller anden måde, hvis man stod i en situation, hvor det ville gøre en forskel for verden, at man ofrede sit liv, altså så er det jo ikke umuligt, at man ville det. Ja. Det er heller ikke helt sikkert, Og man kan jo også godt sige, jamen altså de mennesker, der er omkommet ved forskellige ulykker, bor der styrtet ned. Mm. Altså de har jo, altså det har jo også været et offer, det har jo ikke været med vilje, hverken fra den ene eller den anden side, men de har jo været med til, at vi så har lært, hvordan vi bygger broer, der holder. Så jeg tror egentlig, at det der med, at vi har fået stort fokus på, at hvor vigtigt det er, at lige netop jeg er i live så længe som muligt. Ja. Altså pointen er jo også, at når man, altså som kristen, så når man dør, så kommer man hjem til Gud. Altså, det skulle jo formodentlig ikke være det værste, der kunne ske en. Ja. Altså det må jo, det skulle jo egentlig være fint nok. Men selvfølgelig, altså vi skal jo ikke gå og ønske, at vi var døde, vi skal heller ikke tage vores eget liv for at komme hjem til Gud, eller sådan, altså slet ikke, vel, men vi skal spille vores rolle ind i det her, i den her verden, og så så prøver man kan lade være med at sammenligne sig med de andre, ikke, at nogle af de andre fik lov til at leve længere, eller de fik åbenbart muligheden for at tjene flere penge, eller opnå mere berømmelse, eller de boede simpelthen bare et smukkere sted, eller hvad der nu. Ja, eller bare at kigge op, hvad er det, vi understøtter? Altså jeg kan jo for eksempel sige, jamen jeg er jo bare et helt almindeligt uskyldigt postbud, der betaler min skat og gør, hvad jeg får besked på. Det er bare ærgerligt, at hvis du bor i Nazi-Tyskland og understøtter en apparat, der ikke er så hensigtsmæssig, vel? Hvad betaler du din skat til? Og det kan man godt reflektere over, selvom at nogle gange, så må man også sige, ved du hvad, kære Gud, jeg overdrager dine hænder, fordi at jeg kan ikke håndtere det længere, ikke? Og der er sådan en vittighed, som jeg kan huske fra min barndom, der handler om, at der er en præst, der dør, og så kommer op til Sankt Peter. Og så kigger Sankt Peter i hans bog, og så siger, nej, du må desværre ikke komme ind. Hvad for noget, siger præsten så. Men så kommer der en taxichauffør gående, og så siger Sankt Peter, nej,
Du er i min bog. Du må gerne komme ind. Så bliver præsten sur, siger. Ej, prøv at høre her. Det er jo helt, helt forfærdeligt. Jeg har præget, altså jeg har arbejdet for Gud hele mit liv, og jeg må ikke komme i himlen. Og den her latterlige taxichauffør har bare kørt taxa og må gerne komme ind. Så siger Sankt Peter, okay, nu skal du høre. I den her bog står der, at når du holdte messer, så sov folk i kirken. Men når ham her kørte taxa, så bad folk til Gud. Ja, den er god. Ja. Så hvad er egentlig Guds arbejde, ikke? Jo, jo. Nej, altså jeg er også fascineret af, hvad hedder det, altså bierne, nu ved jeg ikke, hvad bier tænker, vel, men jeg forestiller mig, at bier får, altså at de flyver egentlig bare rundt fra blomst til blomst for at søge nektar, ikke? Altså for at få mad. Men samtidig så har de jo en betydning, nemlig med, at de befrugter de forskellige bestøver, planterne. Og det tænker jeg en, altså der tænker jeg bare, at det er sådan indrettet, at det gør de. Altså det tror jeg ikke, at de har nogen bevidsthed om. Og det synes jeg er spændende, hvis man ligesom sådan parallelt, jamen hvad tosser jeg rundt og gør? Altså hvad, der er nogle ting, jeg gør, som jeg tror, at det er vigtigt, at jeg gør det her. Det er det, der er min rolle her i verden. Men hvad nu, hvis der er noget helt andet? Altså som jeg slet ikke ved, hvad er. Altså det synes jeg både er sådan lidt skræmmende, fordi at ja, så har jeg jo ikke styr på nogen verdens ting, men altså det er jo også befriende at holde det op. Altså så gør man måske en meget større forskel, eller man ikke så meget det der at gøre en forskel for at blive kendt og status eller sådan, men så bidrager man ind i hele den her organisme, ikke? Og man er en uundværlig del af økosystemet, ligesom alle de andre dele er uundværlige. Så vidt jeg ved, jeg er ikke sikker på, at jeg husker rigtigt, det er en lidt længe siden, jeg har læst om det, men hvis man kigger ned dybt i jordlagene, så finder man ud af, at der var et tidspunkt i historien, hvor der var for mange planter, fordi der var ikke nogen til at spise dem, eller ikke nok, som gjorde så, at planterne voksede sig så meget på kloden, at de producerede for meget ilt. Som gjorde så, at der opstod kæmpe ildbrand, fordi altså alting blev bare antændeligt. Så på en måde så holdte når, altså planteaderne på sigt ildbrandene nede, fordi de kunne balancere det på en blidere måde, i stedet for, at enten er der for meget vækst, og så total destruktion, så kunne man have det en mere fornuftig cyklus. Og man kan også sige på den måde, at ræven, altså, kaninerne burde jo være taknemmelige for ræven, fordi at så kan de få en masse børn, ikke? Uden at systemet bryder sammen. Ja. Uden de behøver at sulte. Ja. De skal bare være bange for ræven. Ja, men det... Jeg tror, altså, det virker absurd på os mennesker, men der er jo nogle indbyggede... Altså, sådan, jeg har også læst om, at altså sådan en hjortebestand for eksempel, ikke? Jamen den har et eller andet område, hvor der er en eller anden fødemængde, men så nogle gange bliver de jo simpelthen bare lidt for mange, og så er der ikke mad nok, og så dør der måske, så bliver de lidt for få, men til gengæld spiser de jo så ikke, så er der rigelig mad. Altså sådan, der er simpelthen nogle dynamikker, der regulerer sig selv på en eller anden måde, ikke? Ja. Og, der er vist... og dem er vi bare ikke inde i. Vi står ligesom udenfor og prøver at herske over jorden. Ikke? Det er en forfærdelig oversættelse, der kom der. Eller, altså, jeg ved ikke om den... Altså herske kan jo også godt have betydet noget andet, dengang man skrev det. Jamen herske er ikke nødvendigvis en dårlig ting. Altså, hvem ønsker sig ikke at have en god leder? Nej, nemlig. Og nogle gange, at, altså... Jeg tænkte også på ham der... Kongen af Nepal, eller sådan noget, som var sådan en tusind gammel konge, der døde for nogle år siden, tror jeg, men som virkelig opfattede sig som sådan tjener eller facilitator for folket, ikke? Altså, at han var nødt til lige at sætte nogle rammer en gang imellem, for at det ikke skulle blive amok, ikke? Jamen, så jeg er glad for, at vi har politiet, altså, så der, at det er en magtfaktor, ja. At nogen, der faktisk kan komme ind, ja. Og gøre noget. Ja, det, jeg synes, det er vigtigt. Der var noget, jeg gerne også ville sige mere til det. Men nu har jeg lige tabt tråden.
Var det det med at herske, eller var Og det det... var lige før hersken. Ja. Nå, det er måske ikke Eller så var vigtigt. det Det kan være, det det kommer tilbage. der? Nå, men jeg synes, det er vigtigt det med, at herske, der er noget magt i det, men lad det være bevidst herskende, og ikke blind herskende. Så det der med blindhed, det er farligt. Ligesom med blind tro og blinde ritualer, blind ledelse, det er der, det går galt. Blind automatisering. At du automatiserer noget, og vi ved ikke, om det virker, eller når det knækker, og det kører bare derudad. Og jeg tror også, det er det, vi er bange for ved kunstig intelligens, det er, at vi bliver blinde. Den overtager noget automatisering og kører noget i det samfundet, og vi har ingen anelse, hvordan det virker, eller hvad der sker det sted. Ikke? Og så kan det løbe løbsk på en eller anden mærkelig måde, at nu er I kommer til at bygge alt for mange doser, og så optimerer den sig selv så meget, at den laver hele jorden om til doser og slår mennesker ihjel, fordi det er doser, den skal producere, rejser til Mars og laver den om til doser og så videre. Ikke? Det ville være trist. Det var jo ikke lige det skrækscenarie, jeg havde set. Men... Nej, vel. Men blindhed, det er det, vi er bange for. Ja. Og hvis man kigger også i det mange... Det tror jeg er en rigtig god pointe. Og det siger jo også, at det vi så skal gøre, er jo egentlig at åbne øjnene. Altså vi skal være opmærksomme, vi skal være bevidste, vi skal være levende, vi skal faktisk lytte efter de der... tegn, og så om vi så siger, at vi får dem fra Gud, eller vi får dem fra naturen, præcis, eller vi bare fornemmer, at kom dog nu i gang, moster. Altså... Præcis. Og der er faktisk et universitet i Tyskland, der studerer planteintelligens. Og der hørte jeg en fantastisk udtalelse, at når vi spiser planter, så tror vi, det er okay, men vi kan ikke høre dem skrige, fordi vi ikke forstår det. Nej, det så kan vi nok ikke. Så vi tror, vi er ikke. Mere humane ved at sige, at vi skal være veganere, men det er ikke nødvendigvis, fordi planter kommunikerer for eksempel ved hjælp af gasarter og enzymer, og ikke via lyd. Så der er for eksempel en plante i Afrika, når der er for meget tørke, og der mangler andet græs og lignende, så antiloperne, tror det er, der spiser af den plante, for det klarer sig ret godt. Men hvis de spiser for meget af planten, så producerer den et enzym, der giver antiloperne forstoppelse, så de dør af det. Og ikke nok med, at de producerer den her enzym, nej nej, de producerer en gasart, så de andre, altså den andre udgaver den samme planteart, også producerer samme enzym, så de behøver ikke spise for meget af. De producerer det bare, så du har en helt flok antiloper, der dør samtidig, fordi de her planter passer på sig selv. Ikke? Og det er jo vildt at tænke på, at planter faktisk også er altså, dyr. De kan bare ikke, de har bare andre forsvarsmekanismer, for de kan ikke flytte sig. Og så kan vi ikke høre dem, eller sanse, eller forstå dem, fordi de er så meget anderledes end os. Og så tænker vi bare på, ved du hvad? Vi kan da bare spise planter, det tager de ikke skade af. Og måske gør de. Så ja, hvis du gerne vil men være det human, det så nok. Skulle du lære at spise sten. Ja, jo, men det kan jo også være, at de har et liv, det ved man jo ikke. Præcis. Præcis. Og det kan være, at nogle 100 år, der finder vi ud af, hov, det er altså ikke særlig godt, det vi gør mod sten. Vi skal jo ikke særlig langt tilbage, men, er det 150 år siden? Hvis man spurgte en filosof for 150 år siden, om de ville torturere en hund, så havde de ikke noget imod det, fordi en hund var ikke bevidst. Den havde bare instinkter. Så det kunne den sagtens. Ikke? I dag er det etisk ukorrekt. Så det kan være om 150 år, så tænker vi, ej, vi byggede huse af sten. Hvor var det forfærdeligt. Tænk alle de sten, der var slaver for os. Ja. Nu har vi minimeret stens lidelse ved at producere energi af thorium, så vi kan være alting online, så der er ingen, så få sten, der lider som muligt. Ja. Ja, det kan, altså, nu vi snakker om det der abstraktionslag, man kan jo få højt op. Og man bliver... Ja. Men altså det der med altså når nu du slagter en høne for eksempel, ikke? Jamen så slagter du jo ikke 10 på en gang, bare for at have lidt til fryseren. Altså, og det tænker jeg, det er jo det vi, altså det er jo der bevidstløsheden eller blindheden kommer ind, ikke? At vi, altså fordi vi ikke på nogen måde ærer den høne, altså så tillader vi, at den bare bliver lever et liv i bur og at bliver slagtet, og så bliver der slagtet alt for mange, og så bliver nogle af dem
placeret, og altså sådan, hvor altså, altså hvis vi også var følsomme over for de der, altså når dyrene er, altså hvad skal man sige, følsomme over for, om der er for mange antiloper i et område eller ej, eller det, altså det er jo ikke deres intelligens, det er simpelthen bare, de tåler bare ikke den plante der, for eksempel, vel? Ja. Men vi er jo, altså vi har jo ligesom gjort os usårlige over for det, ikke? Så vi breder os bare i, altså i hobetal. Ja. Og det, altså vi kunne jo også godt, hvad skal man sige, indrette os efter, jamen der kan bare ikke bo så mange mennesker i København, altså på så lille et område kan der bare ikke bo så mange, så vi må sprede os lidt mere, og og det vil selvfølgelig kræve en kæmpe, altså sådan en anderledes tankegang, men jeg tror det der, altså samtidig så vil det jo også hjælpe på, at vi får den der følelse af samhørighed med noget og med hinanden, ikke? Altså det er svært at bo i så stor en by som København og så føle samhørighed med alle de andre, ikke? Men i princippet, altså planten der bliver spist producerer et enzym, der giver antiloperne forstoppelse, er en rigtig god analogi til hvad der sker hos os, at hvis vi får tæret for mange meget kul for eksempel og sender for meget CO2 op i luften, så giver den jo menneskets forstoppelse på en måde, at vi kan ikke, altså ikke brænde mere af, fordi vi simpelthen kommer altså til at lide under det mere, end det kommer til at gavne på et tidspunkt. Ja, det er faktisk et meget godt, en meget god analogi. Ja. Og der kan jeg så, men der tænker jeg også på, at det gamle testamente illustrerer det meget godt med, at Israel rejser sig gang på gang. Men fordi den falder gang på gang. Der er noget, de bliver blinde overfor. Og så prøver de igen. Ja. Og giv vide, om vi bare er blot endnu en cyklus om at forstå os selv bedre. Hvad er det, vi skal være opmærksom på? Og der mener jeg for eksempel, Jesus bragte med sig, at vi skal have fokus på individet. Fordi jødedommen er jo meget fokus på enten staten eller på familien. Ikke? Den starter med familien, og så bliver det til en Israel. Der mener jeg, at kristendommen bringer noget unikt med sig, altså individet. Mm. At det er op til os en selv, vi skal lære om det. Ja, det tror jeg, du har ret i. Altså, jeg tror ikke, at man skal være så bekymret for, altså det, vi kalder individualisering. Altså, selve individualiseringen er ikke specielt skøn, men den er bare et nødvendigt skridt for, at vi kommer dertil, hvor at vi får den her, altså, hvad skal man sige, sensitivitet og individuel, altså sådan, så vi kan mærke, om vi gør det rigtige, eller vi ikke gør det rigtige, i stedet for, at vi skal læse det i en lov, ikke? Præcis. Og, at... og det kan være en almindelig dansk lov, eller det kan være en religiøs lov, men det er stadigvæk, altså det er faktisk et fremskridt, at vi selv bliver i stand til at få en mere veludviklet samvittighed og en mere veludviklet følelse af, hvordan vi indgår i hele det her kredsløb. Og at vi kan faktisk lære, at de andre individer omkring os også har behov for at udvikle sig. At det er et spørgsmål om modenhed. At vi ikke ender med, ligesom Moses, der gik ned fra Sinai-bjerget og så alle de her hedenske mennesker og ender med at kaste de 10 bud efter dem i vrede og ødelægge de 10 bud, ikke? Ja. Men at tilgive dem, de ved ikke bedre. Det skal nok komme, men de er nødt til at erfare det først. Så kære alle lyttere, når jeres børn leger med jeres stearinlys, lad dem brænde sig. Nå nej, det sagde jeg ikke. Nej, men altså, man har vel lidt, altså, så noget med og lade barnet lægge fingrene på kogepladen, hvis man ved, den ikke er særlig varm. Præcis. Altså, så det tror jeg, at der er mange, der har gjort. Eller, altså sådan. Og så nogle gange, så det er jo både vores børn, men også os selv. Altså nogle gange, så slår vi os bare lidt mere, altså fordi vi kommer til at eksperimentere med noget, altså med en kogeplade, der var for varm, eller vi kommer til at
eller drikke for meget alkohol, eller vi kommer til at slå os på et kærlighedsforhold, eller et eller andet, hvad der nu måtte være, ikke? Nu er jeg så også software-tester i professionen, ikke? Men jeg har altid været tester, fordi jeg synes, testmiljøer er vigtige, fordi det er der, hvor man kan prøve noget i sikkerhed. Så i stedet for at lade børn røre kogepladen, så plejer jeg, selvom den er rødglødende, ikke? Så siger jeg til dem, prøv at holde hånden tæt på, du behøver ikke røren, så kan du allerede mærke, at der er noget her. Ja. Og det gik op for mig første gang, det var vist i 4. klasse, måske 3. klasse. Jeg stod ude for med en klassekammerat og tissede. Det var januar måned, og så siger han så til mig, Bartek, tror du tis er varm eller koldt? Og så siger jeg til ham, det er da varmt. Og hvordan ved du det? Jeg kan jo se, det damper. Og så siger han, ej, det var et godt svar. Fordi at ham, den anden klassekammeraten, han stak hånden ind under. Ja. Så jeg synes, det er vigtigt med testmiljøer, fordi at der har vi på en måde styr på det. Ja, god pointe. Og det synes jeg også, ingeniørskabet har bevidst gjort for os, hvorfor det er vigtigt at lege med noget. Altså, i princippet var det Newton, der gjorde det først, men jeg vil sige, ingeniørskabet har virkelig taget det til sig. Ja. Jamen det, altså jeg, men jeg synes, det er en meget, det er meget, meget interessant, at, altså også at se i virkeligheden hele sit liv som, jamen det er bare en form for testbane eller test, altså. Og nogle gange så opdager jeg, at det der skulle jeg ikke have gjort, og så må jeg finde på noget andet, og nogle gange får det en lidt alvorlig konsekvens, altså. Men selv der. Og nogle gange ikke så en alvorlig, altså, men sådan er livet jo bare. Det er ikke den der, altså man siger jo tit sådan noget med, altså at man gerne vil have, at det skal køre på skinner. Jamen altså, man har jo ikke lagt, der er ikke lagt togskinner ud, vel? Altså det er snarere en sejlbåd, hvor man navigerer i det hav og de vinde, der nogle gange er, ikke? Ja, og der hvor der er som regel togskinner, der har der været mange mennesker, der har klaret sig uden inden og har lidt så meget, at de gerne ville have togskinner. Ja. Det må vi ikke glemme, vel? Der er en grund til, at de havde lyst til skinner. Men ligger ikke bare togskinner for sjov? Eller det kan være, måske nogle gange. Jeg kender ikke nogen, men jeg havde i min ufærdige bog en dialog med Jesus, hvor jeg simulerer Jesus med kunstig intelligens. Ja. Der har jeg prøvet for ham til at oversætte nogle tekniske begreber fra altså, software-ingeniørverden. Og det er for eksempel, der hedder test-driven development. Så kan du lave en lignelse, der omhandler det med dit eget sprog? Og så lavede han en lignelse om havemanden, som faktisk har udvidet den med, at man så mand, der smider frø ud, ikke? Ja. Hvor han siger, at der var engang en mand i en landsby, der ønskede at kunne brødføde hele landsbyen. Så det han gjorde, det var, at han tog og kastede nogle frø ud i forskellige typer jord, for at se, hvordan de voksede. Nogle af dem voksede sig store, og nogle af dem blev til ingenting. Han noterede ned, hvad der skete der, hvor de voksede. Så tog han og gentog sammen, men bare mange doblede det, og så gav dem forskellige mængder vand. Dem, der voksede sig større, den godtog han, og de andre tog han væk. Og langsomt så fik han optimeret sin have mere og mere, så han kunne producere så meget mad, at han kunne brødføde hele landsbyen. Da de så spurgte ham, hvordan bar du dig af med at brødføde hele landsbyen, så sagde han, et skridt ad gangen, eller et eksperiment ad gangen. Det synes jeg var en helt fantastisk historie, der bygger videre på det, ikke? Ja, den er fin, ja. Og så kan man så sige, ej, hvor er det stort han frø, der ikke lykkes, ikke? Men det har på en måde været med til at skabe, altså underbygge den værdi, der så blev skabt til sidst, hvad man ikke skulle gøre. Og dermed så er jeg taknemmelig for alle de syndere, der er derude, der fortæller mig, altså inspirerer mig til, hvad jeg ikke skal gøre. Så tak for dem. Ja. Må ikke vi slutter her for i dag? Ja, lad os gøre det. Tak til jer, der lyttede med. Jamen. Og tak, Bartek, for en dejlig snak, som så vanligt. Jamen tak, Lisa. Det kommer altid så godt humør af det. Ja. Hej. Det gør vi. Hej.